velkommen til en ny episode af Der Køres. Sådan bare videre. Not me. Jeg troede, at der ville være en, der gav Der Køres fingeren. Ja, det er en ting. men drengene var ikke lige med på den. Velkommen til. I dag sidder du og lytter til den gode Daniel Risgaard, Niklas Vestergaard, Peter Bensen, og mit navn, det er Morten N.P. Bag linsen, der står for grim til tv, og bag den anden linse, som tager still photos, er Sangil. Still photos. Det er det her billede, der kommer til at blive brugt imod mig, når han bliver cancelled en gang. vi er lige nu placeret i København, nærmere betegnet Islands Brygge MNP Training Club. Fedt sted. Og velkommen til. Åbningen af en kold monster hører til åbningen. Ja. Godt, Sangil. Velkommen til. Tak, drenge. Tak. Vi er så glade for at være tilbage. Det er godt. Alt vel? Ja, det synes jeg. Vi sad lige og snakkede om, hvornår vi egentlig optog sidst, fordi at... Vi snød lidt der. Vi snød sidst. Ja, det gør vi. Vi skød faktisk sidste år, som om at det var i år. Så først, det her, det er første gang, vi skyder i 2023. Yes. Vi er langt inden allerede også. Ja, ja. Stormen Otto har lige ramt os her i weekenden. Ja. Arh, nu sætter du også virkelig også på kortet nu, hvornår, ja, ja, hvornår det er. Jeg har fundet ud af, at det var smart nok nogle gange at sådan være sådan lidt blurry med, hvornår man skød. Hvis man nu sagde noget, man godt ved nu ikke er rigtigt, så kan man sige, nej, det er noget gammelt noget. Det kan du ikke stætte mig for. Det er fra sidste år, det der. Jamen, Stormen Karl har lige ramt os. Og der har lige været valg i USA. Jeg vil sige, at jeg kørte igennem byen på vej hernede til MNP Training Club, der kunne man jo se, hvordan byen bare var fuldstændig normal efter Stormen Otto. Der var... Jeg tror lige, jeg så et gelænder, der lige var... Nu skal du slappe af. Der var på Østerbrogade i år nogle tagsten, der var faldet ned. Wow. Det store skilt ude ved Nors er væltet. Det er den her, hvor der er sådan en kæmpe stor vejskilt, hvor det viser Oceankaj. Tunnelfabrikken. Styrtet. Det er sådan nogle kæmpe stegilt oven på en kæmpe bygning. Det er et stort skilt der ud mod Oceankaj. Der var et stort etter. Nå, no. Væltet. Ja. Man har ikke set det der billede efter, der var en storm i Danmark, hvor der ligger sådan en havestol. Men man ved bare, folk i USA, de kigger mod Europa hver gang, der er internationale news. Og så er de bare sådan... Altså, det er ikke nyheder. Hold lige jeres kæft. Hver gang der kommer en storm i USA, så er der flere millioner, der mister deres hjem. Herover er der lige en, der får en tagsten i skallen og dør. Max. Men jeg føler også, i USA, der laver de også deres huse af bølgepap. Ikke? Altså, de er jo så tynde i væggene. Når I ser de der Extreme Home, altså de der Extreme Home Makeovers, så, de sådan, så kommer der en kranbil ind. Den løfter et halvt hus sådan her. Så man er sådan, det er klart, det går stærkt for dem. Ikke? Der er jo ikke nogen mursten involveret. Nej. Jeg har prøvet at regne ud, om det er med vilje, de gør det, så de ved, at de skal bygge nyt, fordi der kommer en storm næste år igen. Det kan være. Det er sådan, eller om det er for at gøre det billigt. Prøv lige for at gøre det billigt. Ja. Altså jeg var sådan, ja, vi bygger det så ringen her, fordi vi skal alligevel bygge et nyt næste år. Altså, det er sådan, jeg kan ikke finde ud af, hvad det er. Det er murmester vil, og det kan bare ikke betale sig. Altså, men så skal de jo have et tilflugtssted. Ja. Altså, har de også, de har sådan nogen, de kravler ned i. Altså fundamentet af huset, det står rimelig stærkt. Men alt pappen, den ruller ovenpå. Det falder bare sammen. Ja. Men det kan godt være. Jeg har ikke set de der videoer, hvor der er vandskader, hvor det sådan, der drøber lidt, og så lige pludselig, så hele taget, det forsvinder bare, og så er der bare vand i hele bygningen, hvor man sådan, det var jo ikke sket i et murstenshus, det der, altså det kan jo ikke fucking lade sig gøre, det der. Nej, det er skraldhus. Ja. Og fed update på det. Hvordan er det gået siden sidst, dreng? Fed snak om Otto. Det er virkelig kommet snak. Man kommer til at nævne Otto, og lige pludselig, altså... Ja, så snakker vi, som om vi er bygningsinstruktører. Konstruktører. Konstruktører. Ja. Nej, det er ikke mig. Det er Mark. Det er Mark Jespersen. Ja. Han kan fortælle en ting, eller to om Otto. Hvordan, Peter? Ja. Velkommen hjem. Tak. Fra skiferien. Ja. Hvordan går det i Aarhus, og hvordan var skiferien? Skituren var god. Jeg var afsted første gang i, tror, 14 år eller sådan noget. Altså, så er det bare gået 14 år, ikke? Og... ja, men altså, når man ikke har noget at miste, så er det jo bare, altså folk spurgte sådan, hvad så var det svært at komme i gang igen på ski, og så tænkte jeg, nej, altså det er jo ikke noget at, jeg kan ikke kigge mig tilbage, det er jo bare nedad, ikke? Ja. Altså jeg føler, hver gang jeg har en klient, der har været på skiferie, så kommer de hjem et eller andet sted med gips på kroppen. Ja, det var også ved at gå galt.
jeg bliver faktisk syg den anden sidste dag dernede. Jeg mistænker lidt af at være corona, men derudover så styrter jeg også. Nej. Det er fedt, du sidder her i dag også. Så. Ja. Det. Nu er det jo overstået, ikke? Men, men jeg laver sådan et, altså jeg glider på ryggen sådan 30-40 meter ned. Og det første, jeg tænker, det er bare, er jeg okay? Okay, jeg er okay. Op og vise drengene tommel op, jeg er okay. Og de kigger slet ikke ned på dig. Nej, det er skide mig. De ser tre fingre. De har fundet to, små, to smukke piger, skulle jeg sige. Jeg elsker, du ligger låg på dig selv. Ro på, Sagnit. Ja, undskyld. Ja, det er ondt. Men du brækker ryggen? Ja. Nej, jeg, der sker ikke rigtig noget. Jeg står med underarm lidt, og har faktisk trænet for første gang i to uger her i går. Track session. Så det var dejligt. Tænker du, for det ved jeg, at Dan, han føler jeg lidt, og nu kan du rette mig, hvis der er fejl. Han er lidt ramt af det her. Tænker du over det med at komme til skade, at det ikke vil gå ud over din træning? Nej. Nej, du er bare... Det er bare, ja, det gør jeg sgu ikke. Jeg lever med sådan nogle linker i mit liv. Jeg tør ingenting. Jeg er bange for det. Jeg er bange for det at gå ud over min træning. Ja, det er ikke rigtigt. Jo, jeg er legit sådan bekymret, hvis jeg skal ud og stå på ski og bare sådan. Hvad nu hvis jeg fucker mig selv op, hvis jeg ikke kan træne? Ja. Du har fløjet i helikopter over Grand Canyon. Jamen, jeg føler, det er sidst. Der var tre mennesker, der døde sidste år i helikopterulykker. Jeg lover dig, der er intet efter. Kobe. Jeg har det mere okay med, at jeg har det med. Kobe. Idiot. Det er rigtigt. Det var ikke over Grand Canyon. Det var ikke over Grand Canyon, mate. Nej, same, ikke? Jo. Lige nabolaget. Altså, jamen det er rigtigt. Jeg tror det, fordi der er det sådan meget en til en. Jeg ved godt, at jeg ikke dør på en skibakke, men jeg ødelægger min knæ. Men Grand Canyon helikopterturen, der ved jeg godt, der er det slut. Ikke? Jeg skal ikke forholde mig til det, hvis det skal gå. Hvad er det, jeg har misset der? Altså, har du overvejet at springe i bungee jump fra en helikopter ud over Grand Canyon? Eller hvor kommer det ind i billedet hen? Nej. Ja. Han er sindssygt også, du ikke er med her. Ja. Nå nej, jeg har bare været i helikoptertur ud over Grand Canyon. Det er sket. Så jeg bare fløjet hen over Grand Canyon. Har du? Ja, jeg var i USA. Ja, det ved jeg sgu godt, men det fortalte du da ikke. Jamen jo. Arnold-historien tog hele shinen. Ja, nej, vi tog helikoptertur, August og jeg, hen over Canyon. Superflot. Nå. Det er fordi... Du lavede ikke en Will Smith og hoppede ud med en elastik rundt om anklerne. nej, det vil jeg så sige. Det går ikke. Det gjorde egentlig. Will Smith på hans 50 års fødselsdag. Jeg vil sige, der er, jeg ved ikke noget om helikopter, men det kan lige komme til. Det kan de. Nej, men Daniel. Will Smith gik det lige. Will Smith kaldt. Åh, gud. Nå. Ja. Det er en underlig segway, det her, men jeg så bare lige Will Smith, skuespiller, og så er vi der. Segwayen. Så Bruce Willis i går, forgårs, erklærede, han har demens. Det er noget tid siden, hvis nok, at det... Ja, men de har ikke kunne... De har ikke sådan kunne og nu bliver det voldsomt. Fastlægge, hvad det var. Ja. Så det er sådan... Er vi ikke enige om, at det der, hvor det bare ens sind forsvinder bare over tid, så glemmer man bare alting, og man... Jo, det er jo en... hjernen bliver bare ringere og ringere. Fuck! Man kalder det de pårørendes... hvad skal man sige? Jeg tror, det hedder sygdom eller sådan noget, ikke? Fordi det... Ja. Dem, der har... eller får demens, de bliver ikke som... Jo, det, de kan opleve nogle tidspunkter, ah fuck, nu kan jeg godt huske det igen, nu kan jeg ikke huske det sådan, hvor de glider ind og ud. Men overvejende, så det er primært de pårørende, der sådan hele tiden bare kan se, okay, nu forsvinder vedkommende bare sådan langsomt, ikke? Ja, den er grov. Fucking, han er bare gang, ja. En legende, ikke? Altså, sådan, han er virkelig sådan... Ja. Jeg synes, han er sådan på højde med, fordi alle de der actionfilm, han er sådan på højde med Sylvester Stallone, ja, og alle dem der, ikke? Altså, han er sådan, han er virkelig gjort meget, ikke? Ja. Actionfilms-wise. Vildt at tænke på, at man sådan, at vi skal opleve det, at det er sådan, okay, han er seriøst demens nu, ikke? Og kan vide, hvor lang tid der går, før at... Han er væk. Ja. Jamen, de kan jo leve med det ret lang tid, ikke? Og så til sidst, så... Men jeg ved ikke, om det er det, de dør af. Er det det? Det tror jo, kroppen, ikke den slukker. Er det det? Ja, den slukker til sidst, ja. Fordi, den glemmer at trække vejret. Ja. Basically. Er det sådan noget? Ja. Ja. Shit, mand. Det synes jeg godt nok, jeg synes virkelig, det... Hvor gammel er han er? Er i 60'erne? Har jeg ikke lyst til det? Er det ikke sådan noget? Han er ikke i 60'erne? Han er også gammel. Han er ved at være op, men han er ikke gammel nok til at... Han er ikke Arnold gammel, altså... Nej. Det er jo lige et år 10 senere, ikke også, han er født. Han er 67. 67, ja. Det er lang tid siden, jeg har set en Willis-film. Så du ikke julefilmene i Die Hard? Nej, det gjorde jeg nemlig ikke. Det gjorde jeg. Kæmpe fejl. Ja. Kæmpe fejl. 1-2, måske bare. Nå, men jeg styrte med den sorte pis der. Skal vi lige høre, hvor var det, du var henne? Jeg var i Østrig, Sankt Anton. Sankt Anton. Ja,
Og det er verdens femte største skisports område. Så der var lidt at holde sig. Femte største? Ja. Hold da kæft. Ja, så det, det er stort. Ja, jeg elsker. Du mødte jo nogen, der var ja, fra Esbjerg. Der lyder til, til Esbjerg podcast. Genser. Ja, lige præcis. Er det rigtigt? Ja, jeg står ude på toilettet, og så siger du står på toilettet simpelthen? Det er ja, tit, det gør man nogle gange, når man drikker alkohol. Så. Ja. Det var en underlig sted at møde jamen, nogen. Der, der. Jamen, der kommer ja. Du. Jamen, du står på toilettet? Jeg står på toilettet, ja. Og så er en, og så jeg står der og pisser meget, og vender mig og siger, det er dig. er du min søn, eller et eller andet? Søn? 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 Julien, jo far. Julien, jo far. Please, ja, næste gang, bare direkte refleks. Ja. Søn? Ja. Så uden at kigge tilbage, bare løft hovedet. Ja. Nå. Ja. Men de er nu et hold gutter fra Esbjerg. Og så kommer vi lige ud, og de sidder der ved bordet. Og det er normalt, at man sådan er østrig, så drikker man jæger til, eller øl, eller sådan noget, ikke? Eller et eller andet. De drikker rosé. De hammer bare rosé. Så jeg får lige et glas rosé med drengene fra Esbjerg. Ej, hvor dejligt. Ja, pissehyggeligt. Og lige et hurtigt billede, og så... og så var det klaret. Og så ud på pisten og udlægge dig selv. Ja, fuldstændig. Så bare... Det var faktisk den dag, det var mega hyggeligt at møde. Så bare crash hårdt lige foran øjnene på. Der billede, der bare... Du står imellem den grønne og den sorte pist. Og du kigger tilbage. De står på dig. Du er nødt til at tage den sorte. Vi står og kigger sådan anerkendte. Han tager den sorte. Jeg havde ikke tænkt at tage den grønne, men... Du triller sådan helt skeptisk. Helt skeptisk af sted og kigger, om de når at dreje sig. Du har tænkt mig sådan at plåre. Og det er den grønne, der ikke. Det er bare... Jeg har lige mødt deres held, og det var sådan... Jeg står der med en promille på halvanden der. Nå, ja, hvorfor? Der er ikke noget tab. Der er en gæld i fortis, det var der, ikke? Can I let them down? Ja, i bedste fald, så kan jeg ikke betale min gæld, og så er jeg færdig. Ja. Det er måske egentlig fint nok at slippe væk fra det. Ja, det er det. Åh, her. Ja. Men skud ud til drengene fra Esbjerg. Ja, fedt at møde jer, drenge. Fedt at møde jer. Ja. Fedt, at I viser jer. Det er sådan noget der. 100%. Kæmpe pres. Er der sådan, er der svung på dernede? Er der er det sådan, er det sådan et sted, hvor Breum han lige kommer og fyrer noget af og sådan noget? Nej, det er sgu for... jeg tror mere Breum holder sig til sådan det franske område. Det er sådan lidt mere... det er jo sådan lidt... altså, det er jo... Altså, så er det jo scooter og sådan noget, der brager ud. Okay, ja. Det kan også noget. Det kan noget. Jeg har bare ikke lige set Breum stå der. Nej, okay. Det er fordi, man ser nogle gange sådan nogle steder, hvor det er... Altså, de der venues, der kommer sådan nogle internationale DJ's og spiller nogle af de steder der. Men det er sådan nogle steder, typisk fransk, for det hedder sådan noget fedt, sådan noget... Det her, det hedder Mosevirt og Crazy Kangaroo. Okay, så det er simpelthen navnet, som er for grimt til Breum kommer. Det er sådan... Det er han over, hvorfor, han ikke det. Hvorfor hedder det også Crazy Kangaroo? Crazy Kangaroo, jeg ved ikke. Altså, Crazy Kangaroo. Ja. Det kunne ikke være længere væk. Nej. Og Mosevirt, det er jo sådan en moose. Altså, det er sådan det dyre tema, de gør dernede, ikke? Ja, der var nap på dernede. Der var nap på, ja. Er du stoppet på ski, snowboard? Jeg har faktisk, nu er det jo for 14 dage siden, der slutter lige af med en 3-4 dage på snowboard. Men jeg tænkte, altså inden der har stået 9 gange på ski, tænkte jeg starte lige om ski, bare lige for... Ja. Har du stået så meget på ski? Ja, der har jeg. Nå, ja. Og hvorfor har du så ikke været afsted i 14 år? Primært penge. Super. Nej, det har bare ikke været prioriteret. Mm. Jeg vil også sige, at dine ture til Los Angeles og kørende i Porsche og det hele, så ved jeg ikke om... Så er budgettet ligesom væk, ikke? Ja. Nej, men det var fedt at være tilbage. Ja. Super, super nice. Og så havde jeg faktisk lige et sjovt lille... Jeg havde et hurtigt møde med dem, der laver min app. Lige en, ja. Og vi har lige lavet en tilføjelse nu her, som jeg sad lige fik styr på op på toppen af bjerg. Til noget scooter i baggrunden. Ja, fuldstændig. Ja. Og det er blandt andet, det er bare en lille ting, man bare lige nævne det, fordi det er noget, vi sådan har glædet os lidt til at kunne gøre, det er, at man kan springe, det lyder banalt, men når du er in training, nu kan du rent faktisk hoppe fremad og kigge, hvad du skal lave, og du kan også springe i øvelserne, så du kan lave din egen rækkefølge, så du ikke skal vente på andre øvelser, ting og sager. Men det er jo sådan en lille feature, altså, ikke? Så der kan forklare det. Ja, hvis man er nede i gym, og pulldown er optaget, eller hvad? Ja, nu har vi har både det, man kan vælge alternative øvelser, men hvis der ligger lige noget, der passer ind, så kan du så springe frem i rækkefølgen af øvelser. Det kunne man ikke før. Du kan også kigge fremad, hvis du nu... Hvad skal jeg egentlig træne her i C-serien, eller hvad det nu er? Det er, fordi den kun viser den næste... Den øvelse, du er i gang med. Ja, okay. Nice. På den måde. Okay. Så. Men det kan godt være, det er banalt, men når man sidder og laver appen, og man skal huske på alle de ting,
altså adfærdsmønstre, ikke? Jo, jo. Så er der jo mange af de der ting, ja, man glemmer. Ja, det var bare en tilføjelse, vi ikke lige kunne... Dengang jeg lancerer Forces, der er sandheden jo, at der ikke er flere penge. Ja. Så det er en form for beta-version, vi kommer ud med. Og det er en fin beta-version, men nu kommer vi til at lave sådan en relancering nu her, hvor vi har alle de der små ting med, som vi har kunne have sparet op til det, ikke? Jo, fedt. Åh, fedt. Men sådan vil det vel altid være, når man laver sådan nogle projekter, ikke? Fuck, var det for nogen er det nok, ja. Sådan var det var realiteten for jeg tror, det er sjældent, man rammer og hugge første gang. Ja. Altså uden at have de der små fejl med og sådan noget. Ja. Nå, det er sgu da dejligt. Ja, det er super fedt. Super fedt. Så det er bare Peter, der hele tiden snakker sådan lidt væk fra mikrofonen. Det gør ikke noget. Jeg kan sagtens... Jeg sørger for at stadig holde den inden for... Ja. Inden for ringen. Ja. Ja. Så det er status herfra. Fedt. Yes. Og går det godt med Fortis? Det går... Vi får en generel status på det. Vi har ikke... Same rules apply. Du kan jo variere, som du vil, men det er sådan, det er inden for et område, ikke? Ja. Okay. Super. Det går... vi gør ikke så meget jo lige nu her, men det kommer. Jeg har lige... noget andet, jeg også har forladet, det er, mit kontor er ved at være klar. Så jeg kan optage nogle lækre reels. Kontor? Ja, jeg har både kontor nede i træningscenteret, og så har jeg jo en lejlighed nu, hvor der er et rum, hvor jeg kan have mit lille kontor. Og det er ved at være op og køre nu her. Jeg har fået lavet et neonskilt med Fortis logo. Ja, selvfølgelig. Okay. Fuck fedt. Det er en lille ting, det er sjovt, ikke? Kom så ikke baggrunden. Så kan men det er sådan lidt lir. Det er sådan lidt lir, ja. Ja. Det er kæmpe lir. Og kæmpe det kan, fedt. Ja. Det kan bare noget. Ja. Du skal også, når du træder der ind, så skal du kunne mærke sådan, okay, der skal arbejdes her. Ja. Det er fedt. Det er fedt at sidde herinde. Der skal snydes i skat, ikke? Der skal snydes i skat. Ja, jeg så godt, du har været ude og handle møbler. Apropos, undskyld, nu laver jeg lige en... Ja, lige præcis. Men apropos... Nu skal jeg, det var en joke, men det er godt, og så det er godt. Apropos, men, og så kigger han på os. Det er ligesom den der... Nu, det må man ikke gøre det der. Ej. Det er ligesom at fortælle en vits, og så forklare, hvorfor vitsen er sjov bagefter. Nu tror folk, nu tror folk faktisk, du snyder i skat. Det var mere i forhold til, til mobs der. Har vi ikke fået en afgørelse på det? Jeg var inde, jeg kan ikke huske, hvordan jeg faldt over det, men ham der, Morten Lambæk, er det ikke det, han hedder? Jo, Morten Lambæk, ham der har lavet borgerforslaget. Han har lavet et nyt opslag, okay. Hvor at, han ligesom skrev, at momsen er vedtaget. Så derfor havde de lavet et nyt borgerforslag om at få de samme forhold, som man har i Sverige og Norge, hvor at alle sundhedsydelser bliver, bliver fradragsberettet i stedet for. Okay. Så det er en eller anden, det er en form for kompromis, kan man vel sige. Så den moms, vi pålægger oveni, den kan de så trække lidt tilbage. Så det beløb, det stemmer nogenlunde overens, hvis man kører en time om ugen. Så lad os sige, ja, en time om ugen, så svarer det cirka det samme. Jeg tror, han har foreslået 6.000 i fradrag om året. Okay. Og hvis man tager 700 kroner i timen, så svarer det vel også til 100-150 kroner i moms per gang, som vi pålægger oveni, eller ligger oveni, ikke? Ja. Så de der 6.000 om året, det gav sådan lidt under det, man kunne, det der svarer til det, tror jeg. Okay, den skal lige se for mig, men... Så var der nogen, der var inde og kommenterede, at de syntes, det lød også lidt, og hvorfor man ikke søgte om mere, men han sagde bare, at man bliver nødt til at starte lidt i det små, fordi ellers er de bare helt afvisende. Okay. Så nu er det sådan en form for start, og så må vi se, hvad der sker. Yes. Men det vil sige, som personlig træning, i personlig træning, der vil det kun gå i nul? Ingen gang i nul, men tæt på i nul. Vi er enige om, det kostede 7.200, det vil blive dyre om året, var det ikke cirka? Jo, tror, jeg selvfølgelig afhængig af ens timepris og sådan noget, ikke? Men det vil sige, at hvis man nu har personligt trænet 2 gange om ugen, eller 3 gange om ugen, så er du bare for kunden vil det stadig blive dyre, ja. Yeah. Så, så gør PT fremover, det bliver bare sådan en ting med, at folk gider kun 1 gang om ugen. Ja. Men altså, det tror jeg er status. Okay. Der stod ikke noget, han snakkede ikke om hvornår det blev vedtaget fra, og sådan noget. Det er der stadig lidt spekulation omkring. Men der, bare lige, der kan man jo gå tilbage og høre vores første episode omkring det her moms noget, hvor at hvis man vil er personligt træner derude og gerne vil sælge mere end 1 gang om ugen, så kan man jo gøre nogle af de tiltag, som vi snakker om, at man tager lidt af det selv, momsen, ikke? Sådan at når man kører flere timer, så bliver det lidt billigere, men så deler man lidt den der øgede pris. I hvert fald måske i en fase, indtil folk vender sig til, at det nye price tag på træning er bare lidt højere, end det var før, ikke? Ja. Så, Alright. Men jeg tror, altså jeg kunne forestille mig det første fra det nye år. Vil det ikke være underligt at lave tiltag midt i et regnskabsår? Det kan godt blive noget bøvlet noget, tror jeg. Ja, ikke? Jo, det kunne jeg forestille mig. Og vi har også, de har en varslingsperiode, hvor vi skal nå at kunne indstille os, eller tilpasse os, ikke? Ja, så jeg tænker, hvis man er inden for den branchekode, så, ja, det ved jeg ikke, om man får en mail for skat. De er jo ikke så gode til sådan noget.
Så det kan godt være, den bare lige pludselig... Man får lige pludselig at vide, hvis man har noget, man ikke har betalt. Ja, så lige pludselig skriver de, hvad du har ikke lagt moms på dine ydelser. Har jeg en bøde på 100.000? Ja. Og så skal du lukke dit CVR-nummer. Okay, tak. Så kan man få den. Ja. Så kan man få den. Ja. Ja, skylder man den bare 5 kroner, så bliver du bare buttfucked. Men den anden vej rundt, ja, jeg bare smidt 5 milliarder væk. Det er fint. Skulle jeg lige slå, jeg blev egentlig spurgt, hvordan det går med Fortis. Det fik jeg aldrig svaret på. Jeg var ude i noget med nogle kontorer. Men Fortis, der vi har bare lidt skilt. Vi lærer skilt, ja. Ja, lærer skilt. Bare lige for at sige, vi så har... Så det går godt. Det går godt i den forstand, at vi har en... jeg kan ikke huske nu, jeg sidder og prøver at tænke på, hvad fanden det hedder. Recurrence rate. Ja. Ja, så dem der, vi har ret mange der, når de først har købt, så bliver de. Mm. Retention rate. Retention rate, lige præcis. Tak. Fedt. Så vi ligger stort set på det samme, men vi har en retention rate på over 80. Så det okay, er, det er ret godt. Ja, på trods af alle de udfordringer, vi har haft, ikke, så folk de støtter op. Så det er fedt. Fedt, nice. Mand. Yes. Hvad med dig? Dejligt. MNP. TC. Du er også lige ved at rejse. Yeah. Paris. Yeah. Altså nu bliver jeg nødt til at sige, er I ude at rejse, fordi vi i sidste podcast snakker om, hvor meget jeg var ude at rejse, og hvor fedt det var. Ja, det kan faktisk godt altså, er det derfor, I er begyndt at spæde til? I nærmest ikke kom ind det nye år, så I bare afsted. Ja. Yeah. Før mig også, det er lidt irriterende. Men altså sådan. Ja. Jamen det var så også det, vi skal rejse i år. Jeg er jo stressbooket bare vi for at faktisk alle tre været ude at rejse. Du har ikke været ude at rejse. Har du været ude at rejse? Jeg var i USA, ikke? Jo. Var det jo? Nej, har du rejst siden jeg var i USA? Højt tydeligt. Ja, nu kan jeg ikke lige huske det, men ja. Jeg har nok. Jeg kan huske det. USA, var det ikke i sommer eller sådan noget? Det var december. har I ikke firma sammen? Altså, mate, jeg har lige været der. Nå. Du var i Mexico og fejrede din 40-års. Ja, det var i november. Det var november. Det er også helt grokke. Det er så lang tid siden. Ja. Så det er faktisk... Det var samtidig. Jeg er faktisk den samme tid. Ikke har været ude at rejse os tre. Tag dig sammen. Sindssygt. Men du skal til New York i april. Ja. Så kan du varme dig lidt ved den. Jeg var i Paris. Du var i Paris, ja. I stedet for at give hinanden julegaver, klar jeg, så købte vi en rejse. Ej, hvor dejligt. Dejligt. Ja, så lige en forlænget weekend. Var det... nej, det var det så ikke, fordi Valentine's Day var en tirsdag. Var det, vel? Ej. Fra lørdag til tirsdag. Sådan. Sådan. Det var ikke tilfældigt. Nej. Nej. Nej, er du sindssyg. det kan du ikke bare kaste ind. Midt i det. Det gik fra, at det var rigtig god weekend, alt godt, Valentinsdag, det er fedt, til han, men har du friet? Ja. Nej. Lige pludselig negativt, nej, det har han ikke. Nå. Det er sat med ringen. Ja. Ja. God. Nå. Bliver Morten svinet til nu. Hvad kan det måden betyde? Ja. Så, okay. Er den helt god? Nu kører hjernen derovre, ikke? Er den helt god derhjemme? Og, ja. Nå, Paris, ikke? Det er sådan, kvinder fedt. Fungerer. Fedt sted. Det skal du vide. Og det var anden gang, du var der. Anden gang. Og det kan jo noget, når man er det samme sted anden gang. Fordi så er man over de fleste turistting, ja. Og så dyrker man området lidt mere. På den der lidt mere lokale måde. Det gjorde vi også. Ja. Vi boede i andet arrangement. Ja. Byen er delt op i de her 1-14. Ja, distrikterne, ikke? Ja. Og det var sådan en rigtig foodie restaurant. Område. Vi kommer tilbage på hotellet en aften og skal ud og spise. Og så går man bare lige ind, som man gør som turist, ind på Google Maps, og så trykker restauranter, og så er der bare røde prikker. Over det hele. Altså overalt. Yeah. Det var virkelig, virkelig fedt. Og det var sådan noget, gå ud, find morgenmad, gå ud, videre og find frokost, gå videre shoppe, gå ud og finde. Fuck det. Det er så dejligt. Aftensmål. Jeg elsker det der. Bare en food crawl. Calorie crawl. Ja, calorie crawl. Calorie crawl. Ja. Ja. Så ja, det var super skønt. Hvordan var vejret dernede? Perfekt. Var det perfekt? Så godt ud i hvert fald. Det var lidt overskyet, da vi kom ned. Så sidst på dagen, da vi kom derned, så var der lidt mere sol. Og så var der fuld sol resten af dagene. Men tør være de fleste dage sådan noget? Alle dage. Ej, perfekt. Og 10 grader. Ja. Og det er jo faktisk, og det skal man jo huske, det er jo faktisk perfekt nogle gange 10-15 grader at gå rundt i. Ja, ja, for fanden. Det var pissevarmt. Ja, om sommeren, der kan det faktisk godt være forfærdeligt. Ja. Skal man sidde og drikke øl hele tiden? Og det har du problem med, eller hvad? Ja. Hold kæft med, jeg skal ind og have en øl. Nej, sådan gælder det igen. Jamen, skal vi ikke bare sætte os ind igen? Plus 4 grader, slap af, altså. Jamen, jeg ved, at det er hydrat. Okay, ja. Nå, det var dejligt. Paris. Ja, ellers så går det fint. Jeg bliver forladt hernede af drengene fra Naturlig Elite. De flytter ud af kontoret. De har skabt deres, eller skal skabe deres eget HQ. Ude ved Femøren. Så det bliver rigtig spændende. Jeg følger lidt med på deres Snapchat. Ja.
Ja. De er i gang med at male og gøre alt muligt. I gang med at slibe, spartle og... Male også. Ja. Og i den her uge skal der lægges gulv. Der skal lægges gulv i 2 uger, så vidt jeg kan forstå. Først beton og så epoxy. Og skal lige tørre en uge hver. Ja. Så om 2-ish måneder tog det cirka at få, få sat det hele i stand. Mm. Hvad skal der ske hernede så? Der skal en person træne mere ind i løbet af i år. Kaster lige en bold op. Gør det. Martin? Hartmann? Hmm? Det kunne sagtens være. Ja. Der er bare... Ja, jeg ved ikke, om der er langt for ham, men... Altså fra Jylland? Nej, Ballerup. Og han har hele sin klientel derude, og... Ja. Så, men tænk, jo. Det ville bare være oplagt, ja. Ikke? Ja. Men jeg tager det stille og roligt på den... Ja. På den front. Det er ikke noget, der skal ind med det samme. Det er bare... Jeg er begyndt at kigge, og bruger resten af året på at finde ud af, hvem det skal være. Og om der er nogen, der gider, for den sags skyld. Det skal der nok være. Ja. Det skal der nok være. Nå? Ja. Så 3 trænere? Ja. Og så 4 trænere. Og 4 så, også, ja. Spændende. De laver podcastrum, de laver lager, de laver showroom, de laver kontorer. Og så vildt de nabobygningen, som hvis du kigger ud af vinduet her, så vil du kunne se en FitnessX. Så nej. Så der kommer de til at træne. De træner jo heller ikke for helvede. Altså. De prøver at overbevise. Altså, Anton og Mathias, jeg kan sige det her på podcasten, og jeg kan sige det til jeres ansigt. Kom i sving. Hvordan er det egentlig gået med jeres collab? Jeg ser flere og flere, der tror ind på ude i det danske land. The pump cover. Det er gået fint. Jeg tror, der er nogle få tilbage. Okay. Men ikke så mange. Næsten udsolgt. Nu, folk, I skal i gang. Nu skal jeg bare dig om noget. Så nu kommer der et eller andet sindssygt. Jeg har set Steve Cook have sådan en Gymshark hoodie, hvor der står Gymshark henover, hvor den løber den sådan op øver ryg, og den løber ligesom pump cover på din trøje. Ja. Var det du fik inspiration for? Fordi det gør, at har man du ser... fået inspiration fra Steve Cook? Det er da ikke passet. What? Det fede er, når der står din t-shirt, der hvor der står pump cover. Mm. Det giver sådan, man ser bredere ud med den på. Ja. Det er virkelig fedt. Altså det er sådan, det der med, det løber helt ud sådan i armhulen. Det giver sådan en illusion. Også folk, der ikke er brede, ser brede ud. Ja. Jeg så bare et post med ham, ja. Og jeg var sådan... Det er det ikke. Nå. For jeg ved ikke, hvad det er for en hoodie, du snakker. Det er sådan black on black, så der sort tryk på en sort hoodie. Ja, okay. Gymshark. Du slår mig på havde... typen, som havde vidst, hvad for en hoodie det var. Ja. Jeg følger ikke så meget med i Steve Cook mere. Han er jo blevet sådan en livsnyder. Ja, det er han. Altså, han taler jo mere til dig nu, Niklas, end... Ja, det han. Han er jo blevet ægte influencer. Han rejser bare rundt og bor på hoteller. Og spiller golf. Hvor er det dejligt at bo her. Rabatkode Steve Cook 10. Altså, det er virkelig fedt hernede. Ja. Jeg kan ikke nogen gange lade med at tænke om... altså, han er godt nok jacked stadigvæk, ikke? Altså, han holder sig helt jeg sindssygt tror, godt. Jeg tror bare, fordi han viser ikke, han træner. Jeg tror, han træner lige så meget, som han plejer. Ja. Det tror jeg. Jeg tænkte sådan over... jeg føler en, der hedder Vogelitis, og han er sådan... Han plejer at blive trænet af Hypertrophy Coach. Syg, kæmpe hjul. Så jeg lige en story i går. Jeg har ikke set noget træningsrelateret for ham. Så han bare stadig kæmpe store hjul. Ja. Han er militæret. Jeg tror det bare... Man har en idé om, hvis de ikke deler ud af deres træning, så er de stoppet med at træne. Ja, jeg ja. Tror, Cook han træner stadigvæk. De ligger jo sådan i hans DNA. Mm. Men han er, du han tænker, er, du tænker, jeg ved godt, hvad du tænker. Du tænker, jeg kan ikke lade være, ja, men det er jo, og det er det totalt, er jeg hader at falde ned til det, ikke? Men man tænker sådan, får han bare lige 250 mg testosteron, ikke? Bare lige til at holde den kørende på, ikke? Fordi altså, han er stor, altså han er ikke bare, der skal noget til at holde det der kørende, ikke? Tror du ikke, han er lige så stor, som da han var prime Cook? Nej, det var han bare mere test dengang, ikke? Men det er jo, altså i USA... Jeg har en eller anden idé om, at det er så nemt at komme på prescribed drugstore hos lægerne. Synes... Det er bare, jeg er lidt træt. Skal du ikke bare have test? Ja. Nej, vi kan også prøve at starte med D-vitamin. Nej, det skal lige over på test. Jeg føler, at de har sådan en helt program, hvor du bare går ned, og så lige laver sådan en underskrift, og så er du bare i gang. Men jeg hader lidt, at jeg sådan tager mig selv i at tænke det, fordi det er bare sådan, at han er større end mig, og han er bare på grud. Ikke? Det er også, jeg det bunder dig 100% i det. Ja, det gør sådan. Fuck. Ja. Jeg tror bare, fordi han ikke deler ud af det. Jeg er sikker på, at han stadigvæk træner. Ja, det tror jeg også. Det virkelig undrer mig, hvis Steve Cook stopper med at træne. Han træner 100%, men han er bare... Hans træning har aldrig været sådan... han er dygtig til at træne, men jeg synes, at det sådan har været optimalt. Nogle gange hopper han lidt for meget rundt. Ja, det er sådan noget plyometrisk. Og så er han bare fucking stor og jacked, hvor sådan tænker, okay. Der er sådan lidt Liver King-træning over det nogle gange. Ja, lidt. Liver King.
Han er jo 37 days in that endnu, ikke? Eller hvad han siger? Han ser bare vildere og vildere ud på det. Det han misforstår det. Man er jo ikke natty, fordi man stopper med at sige krudt. Nej. Du er natty, hvis du altid har været natty. Du, ja. Du kan jo ikke sådan sige, nu er jeg natty. Nej. Du har overhovedet ikke. Nej. Du har en forhold fra nu af, og så lad mig lidt til resten af livet, ja. Det er fuldstændig rigtigt, ja. Det er sådan, ja. Men han sværer det 100% ud i folks fjeser. Altså, det er en joke, at han gør det. Og han ser bare vildere og vildere ud. Ej, jeg synes, jeg kunne godt se, at hun blev tyndere. Jeg kunne godt se, at hun blev tyndere. Han mangler jo den øverste del af sin vingemuskler. Ja. Altså. Det er sådan, som om latten. Jamen, der var sådan, tror jeg ikke, der var et foto. Nej, jeg tror, det var, fordi du brugte det der portrætfunktion. Så nogle gange, så skærer den lidt i musklerne. Har I ikke prøvet det? I musklerne. Photoshopper den lidt til direkte. Lige, inden vi går for mig, altså lige at blive Steve. Lige hurtigt. Ja, klart. Fordi hvis Daniel nu stoppede med at træne, eller Ibsen, to genetiske freaks. Ja. Hvor lidt træning tror du skulle til for, at de ikke var i deres prime, men de stadig er sådan, ja, kæft det man. Ja, altså. Det kan sagtens, Steve kan sagtens være naturlig, og han er det højst sandsynligt også. Jeg kan bare lade være med at tænke tanken. jeg så det billede, hvor han spillede golf, hvor han gik i tanktop. Ja. Det så du også. Så, ja. Der ligner nemlig sådan, en af de gamle 70'er. Nej, hvor ser det godt. Daniel ville jo aldrig ikke have store patter. Nej. Og Steve vil nok aldrig ikke have store arme. Nej. Hans arme er så flotte. Ja. Så, ja. men lige præcis det billede, der Daniel han refererer til, det bliver I nødt til at gå ind og finde. Fordi det ligner nemlig Arnold eller... det eller, er så smukt. Eller Stallone i gamle dage, eller Jean-Claude. Det er, en birkenstok på foden. Det er en trouser. Det er en tanktop. En højtallet trouser. Det er en hvid tanktop ned i buks. Altså, hvis I kan så huske, og så en kølle i hånden, ikke? Må vi se det igen? Jamen, hvis I ser, der er så meget Van Damme over det der. Det er helt sindssygt. Bare mere jacked, ikke? Kan vi lige få den? Endnu mere, altså, bare sindssygt. Altså dobbelt så stor. Ja. Og så hårgrænsen, der ikke har rykket sig en millimeter. Ja. Altså, det irriterer mig mest. Hvor gammel er han egentlig? Er han 37? Ja, noget af den stil. Han holder sig sæt med godt, mand. Ja, jeg tror også, at det er faktisk det, der er vildt. Det er, at han har sådan... Han har godt nok hele pakken, ikke? Jo. Hverken armen eller hårgrænsen har rykket sig 1 millimeter. Ved I, hvem ham... Ved I, hvem Overkill er? Ja. Nej. Shit. Overkill. Overkill. Jeg ved ikke, hvad han hed. Jeg kan ikke huske, hvad han hed i virkeligheden, men det hedder han på Instagram. Wow. Jeg har Christoffer, musiker, jeg har vist Overkill til. Og så er han sådan... Nu bliver jeg nødt til at gå ind og tjekke ud, hvem det er. This is the shit. Så det er sådan, jeg sender sådan nogle gange stories fra ham til Chris, hvor han er sådan... Altså, så han kalder ham Overkill. Hvad sagde du, han hed? Overkill? Overkill. Nå, ja, det er ham. Ham, der ligner Arnold. Nå, Natty Arnold, ja. Arnold Søn, som ikke er en søn. Han har kun stillet op i Natty-organisationer. Ja, han er... Jeg synes, man kan se, han er Natty. Det lyder sådan lidt, men jeg synes... Seriøst? Okay, ja. Men det er også, han har de samme lange ben som Arnold og sådan noget også. Han er vitterligt en til en. Han ligner Arnold mere end Arnolds søn ligner Arnold. Ja. Altså, det er sådan... Anders, kan du se den her? Prøv at se det der. Ja. Kan man se det? Anders, han er træt af at zoome på mænd i bagkrop. Ham der, han har en klassisk... Kom med nummer en damer. Kan du se det? Ja, det er sygt. Gud, han er flot, ikke? Jo, helt vildt, mand. Men det er jo Arnold op. Det er med vilje. Det, for hvis du kigger på Arnolds billeder, det er jo for, at man får, at det er mere et V-form, og det ikke er et X-form. Det er hele tanken. Jo, men jeg tror, han er med vilje jo ikke... Han er også lidt underlig. Det er også det, vi gør, ikke? Han tager ikke tan på til konkurrencer. Han tager ikke... spraytan. Det er bare hans naturlige farve, han har på scenen. Og han med vilje går ikke, bliver ikke shredded, fordi han synes det sådan stikker ud for de gamle, hvordan de ser ud, ikke? Hvordan klarer han sig så i konkurrencerne? Det går dårligt. Jeg ved. Det går sindssygt dårligt. Men hvis du skal være ærlig, så ved jeg det faktisk ikke. Jeg har ikke set ham nogen med nogen. Han er hverken i form, eller man kan se det cuts han nu rent faktisk har, fordi han er for bleg. Han stiller 100% op, bare så folk de finder ud af, hvem han er. Men han har jo tøjfirma. Som, han er 100% gennemført med det old school vintage stil, og han, altså, jeg tror han laver moneter på det der. Det han ikke godt. Han er far og han er far. Jamen, han har mange ting at se til. Hvis du ser, prøv at se nogle af de gamle billeder, hvor han sådan det sådan ligner sådan noget Polaroid. Jamen det er rigtigt, han holder det. Relaterbart. Jeg ved bare ikke, jeg er far. Det fandt du ved bare ikke, hvem søn eller datter er. Præcis, det der, ja, det er perfekt. Ja, det er en 80'er Instagram. Ja, det er det så ikke. Prøv at se det der fra bicepsen der. Jamen, han er altså, god. Han er, ja, han er god. Det er man crush virkelig lige nu. Det er fandme ligesom vi må lige få et tag eller et billede op på skærmen, Anders her. Overkill og Steve Cook, det er... Ja. Godt. God snak, ikke? Hvad med over på højrefløjen her?
Hvad sker der i jeres liv? Skal vi starte med dig? Jamen, vi er jo åbenbart kommet frem til, at der sker ikke en skid herovre hos mig. Nej. I far rundt, globetrotterne. Ja. Og jeg sidder bare på min flade røv og laver ingenting. Vi knokler hver onsdag. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Hvad sker der i DN Coaching Regi? Siden sidst må vi have lanceret Glutebuild. Glutebuild? Som er sådan lidt en pendant til Build, vores almindelige service eller programmer. Og det er fordi, vi følte, lidt ligesom da vi lavede e-bøger, at kvinderne de vil gerne træne. Selvom de ikke behøver at træne på en anden måde, så vil de gerne træne på en anden måde. Mere volumen til baller, mere volumen til ben. Overkropstræningerne er typisk, nu kalder jeg det sådan lidt mere funktionelle, men det handler mere om sådan at blive stærkere og kunne noget, chin-ups, push-ups og sådan nogle ting. De er ikke nødvendigvis så interesseret i at blive altså mega stærk i bænkpres, eller at blive jacked på ryggen og sådan noget. Du ved, så det er sådan, så det vi prøvede at imødekomme lidt, og det lancerede vi, og det gik faktisk over forventning. Så det er fedt. Fedt. Ja. Det sjove er, at vi har, vi involverer dem ligesom i programmering, så vi skriver i Facebook-gruppen, hey, tøser, status og sådan og sådan, sådan, om 6 eller 5 uger skal vi lave en ny makro. Hvad kunne I godt tænke jer? Og det sjove er, at selvom vores antagelse var, at de vil bare gerne lave lidt armbøjning og lidt chin-ups, så kan vi se, at der altså kommer nogle hardcore tøser, der sådan skriver, hey, mere overkrop, og kan vi ikke få lov til at træne mere arme? Vi vil have større guns. De der chin-ups, fuck dem, kan vi ikke bare lave noget dumbbell press? Så de sådan... Det er sådan nogle små kriger, vi får bygget. Ja, jeg ved ikke lige helt, hvordan, men rationen er i hvert fald, at hvis der er en fullbody dag, hvor der for eksempel, lad os sige, 5 øvelser, så vil 2 af dem være overkrop, 3 af dem underkrop. Eller hvis der er 6 øvelser, 2 af dem overkrop og 4 underkrop, ikke? Så det er sådan, rationen er sådan volume-wise meget mere på underkroppen, ikke? Og næste trin er, det kan vi godt sige nu, at lave det med body build. Så vi har, så det gamle, originale build kommer til at hedde power build. Så har vi glute build, og så har vi body build. Og på den måde, så får vi et, som er, det bliver så ren hypertrofi. Og så kan man, når man så kører for eksempel power build, så kan man skrive ind til Train Heroic og sige, hey, jeg kunne godt tænke mig at blive skiftet til det her team. Og så kan du en gang om måneden blive skiftet til et nyt team. Ja. Så du for eksempel kører powerbuilding i en, det kunne være en makro, og man holder ligesom øje med, at vi holder folk opdateret. Nå, men om 3 uger er det deload, så hvis du nu er god til at skrive til Train Heroic her, så passer det med, at når bodybuild går i gang med en ny makro, så kan du køre der. Og så kan de rykke rundt imellem teamsene. Så der ligesom er noget variation, så det er sådan, konceptet bliver, at du har også mulighed for at flytte fokus. Fordi det er jo det samme program, alle kører, men hvis du giver dem flere muligheder, så kan det blive det mere skræddersyet, for du har din egen præference i forhold til, hvor du er i din træningskarriere. Så det er planen at lave noget, der hedder body build, som er hypertrofifokuseret. Ja. Spændende. Ja, det er der på tegnebrættet. Ja. Ja, er det ikke det? Jo, ja, så havde vi overvejet at lave sådan lidt en nybegynder-gren også. Så måske bare 2-3 gange om ugen, meget simpel træning. New build. Newborn build. Ja, et eller andet. Newborn build. Newborn. Hardly built. Hardly built. Not built. Yet. Yet. Not built yet. Men vi har også nogle, vi har en del af sådan nogle, virker det til, sådan lidt travle fædre og mødre, som bare gerne lige vil sådan 45 minutter, 60 minutter, 1-2, 3 gange om ugen eller sådan noget. Hvor det ikke er så advanced og ikke er så, hvor der ikke er lige så stor krav til, at man følger programmet for at ramme i den her PVC-model og så videre. Så det er mere bare noget lidt mere plug and play træning, hvor at selv hvis du misser en træning, så går det ikke så meget ud over de næste par uger og sådan noget. Så det er vi også lidt overvejet. Ja. Ja. Cool. Men ja, så det er planen lige nu. Vi må se, hvad det kan. Og du har gang i et lille show her, der skal løbe til stablen her første weekend i juni. Første weekend i juni. Der sker nogle ting. DFNA. Ja. Open Danish Championship 2023. Vi har et tema i år, der hedder Honoring the Greats, som er vi... har jeg fortalt det her på podcast? Nej. Ja. Som handler om, at vi skal ligesom... Jeg kommer til at uddanne folk lidt, når de træder ind i venue. I gammeldags, de første naturlige bodybuildere, som var cirkusartister, stærk mænd, stærk kvinder, bundemænd, altså folk, bundemænd, landmænd, altså folk, der sådan havde en fysik, før det overhovedet var en ting. Og olympisk vægtløftning, som kom, og langsomt over tid, så blev der bygget det, som der hed physical culture. Der var faktisk en gren, ligesom man kan gå til gymnastik, så kunne man gå til physical culture. Det var en ting, der er sådan et billede, ligesom i sådan en gymnastiksal, hvor de sidder på rad og række,
hvor man kan se, at de sådan er bygget, og det var sådan, det var sådan den første gren af bodybuilding, og alt det her, det foregår før 1935, og 1935, det var der, hvor anaboliske steroider blev opfundet. Så det vil sige, alle de her billeder, der er folk alle sammen naturlige. Natty. Og det ved man, fordi det var ikke engang opfundet. Nej. Og nogle af de her fysikke er sådan mindblowing. Altså hvad folk, der er historier om en, der hedder George Hagenberg, som måden, han har bygget sine ben, var ved at have hans bror på ryggen, og så gik han op og ned ad trapper. Ja. Altså sådan, det var bare step-ups i en time i streg, ikke? Altså sådan, det var helt insane. En, der hedder Bobby Pandur, som lavede noget vægtløftning, men også var noget, der var noget landmand og noget. Og der var noget landmand og noget. Og det er ligesom om, de har bygget de her vanvittige fysikke, hvor selv i dag, hvis man så dem, så ville man sige, ah, han er natty. Men hvor det sådan, han er før den tid, det hovedet blev opfundet. Så simpelthen at uddanne folk i sådan, prøv lige at se, hvad der kan lade sig gøre. Prøv lige at se, hvor det startede, naturlig bodybuilding. Og så bliver det sådan, at så laver jeg ligesom sådan en tidslinje. Jeg vil ikke forklare mere end det, for det skal også, der skal også være en eller anden newsflash. Men der, når du træder ind i venue, så kommer ligesom sådan en tidslinje, hvor du sådan bliver taget igennem tiden af naturlige bodybuildere, hvor det så slutter af med sidste års vindere. Fuck, nice. Står, okay, fedt. Så det er sådan, så det man bliver, det er, at man bliver en del af historien. Når man vinder Open Danish Championship, så får man sat sit mark, og så er du nu en del af naturlig bodybuilding historik. Ja. Du ved, du er den bedste i 2023, og der er billeder fra folk fra 1880, der sådan var den bedste dengang, ikke? Så det er sådan, du bliver en del af en era. Ja. Og jeg ønsker sådan lidt at ligesom at fortælle den her historie, men også lige så meget, og hver gang man kommer til DFNA, at så er det ikke bare, når det er bare et bodybuilding show igen. Jeg går lige tanken om, at der er et emne, der er tema, hvor folk sådan møder op sådan, kan jeg vide, hvad det bliver i år? Fordi, om vi ved det eller ej, så første år, fedt fremmøde af folk i publikum. Men på et tidspunkt, der er det sådan, okay, same old. Ja. Så hvad kan jeg gøre for at blive ved med at holde det interessant? Det kan jeg med, at der også er et tema, at folk sådan møder op, sådan, det bliver spændende i år, hvad der er. Forventningen er ikke bare at vide, hvem der vinder, men det bliver også sådan, det bliver også meget sjovt lige at se, hvad de har trukket ud af ærmet i år, ikke? Så det er tanken. Så det bliver lige så meget et show, som det bliver et bodybuilding show, ikke? Og så er tilstrømningen af atleter er vanvittig i år. Okay. Ja, 15 uger nu har jeg næsten lige så mange, som der maksimalt deltager sidste år. Okay, altså, der er det peaked. Yes. Ja. Jesus. Yes, sindssygt. Der kommer lige nu i snit 3-5 om ugen tilmeldinger lige nu. Okay, så det kommer nok til at... Hvis det fortsætter lige nu, der er det sådan sidste år en måned ude, der kom der mange. Ja. Så det er mega godt. Det går rigtig godt. Og nu tæller jeg slet ikke udlændingene med. Nej. For der kommer potentielt folk fra Tyskland. Alle dem, som ikke kvalificerer til Worlds, forhåbentlig ender de så med, fordi DFNA er... 2 uger før Worlds, så kan det være, der er sådan en sidste chance. Så det kan være, jeg kan være heldig med, at der er nogen, som ikke kvalificerer gennem andre shows, som så kan tage turen til Danmark for så at få kvalifikationen til Worlds. Okay. Det er uden at tælle udlændinge med, men jeg ved, der kommer nogen fra Holland, jeg ved, der kommer nogen fra Tyskland. Hvis jeg er heldig, kommer der også nogen, der er en ældre herre fra USA, som har skrevet, han godt kunne tænke sig at komme. Så nu ser vi. Men, Og kæft for fedt, Daniel. Hvordan finder dem i udlandet, DFNA? Det gør jeg ved, at jeg har kontakt med alle leaders, alle præsidenterne, som alle sammen ejer et forbund, ligesom jeg ejer DFNA. Og der informerer jeg dem om, hey, prøv lige at se her, jeg har den her konkurrence. Så skriver jeg til leadersne, at hvis I tager turen til Danmark, så skal jeg nok betale deres hotel, for eksempel. Så jeg gør det attraktivt for de her leaders at komme til Danmark med nogle af deres atleter. Hvis deres atleter alligevel ikke har kvalificeret, så kan de få et shot mere, og så kan de få lov til at se, hvordan vi gør tingene i Danmark. Så det er sådan en måde, jeg kan på den måde invitere folk. Og det er sådan, det er det, som jeg lægger meget energi i. Men det er lidt mere behind the scenes, for det foregår mere præsident til præsident, at man sådan prøver at få dem engageret, ikke? Mm. Ja. Så det er planen lige nu. Nice. Det lyder fucking fedt. Nu må vi se. Hvis det bare kan blive lige så godt som sidste år, så er jeg faktisk tilfreds. Vi har fuldstændig det samme staff i år. 100%. Er det rigtigt? Ja. Så er der også noget erfaring, ikke? Altså, der er nogle, folk kender ligesom deres opgaver og... Ja. Det gik op for mig, at til National Olympia, der spurgte jeg... Der var lige... Jeg ved ikke, om jeg var taktisk, men jeg var lige snu og lige i pausen gå hen og snakke med nogle af dommerne og høre, hvad de fik i løn. Og det var frivilligt. Nå. Og så var jeg sådan, det her er den største naturlige, det er største naturlige show. Og du rejser til USA for at sidde 12 timer, 3 dage i streg og dømme frivilligt. Så var jeg sådan, det kan ikke passe.
Og det skal starte et sted. Og jeg ved godt, det er, det er jo sådan, det er jo ikke et 3-dages show, men det er stadigvæk tid, hvor en dommer skal tage en dag ud, hvor at de arbejder frivilligt, og det er tid væk for familie og børn og whatever. Så jeg har valgt, at i år er det første år, hvor jeg lønner dommerne. De får en timeløn for per aktiv time, de har. Og det er ikke noget crazy, men det er en start. Fordi jeg synes, hvis sporten skal vokse, så kan du ikke bygge det på frivilligt arbejde. Du bliver nødt til at være sådan, jeg kan forvente noget af dommerne, at de tager deres arbejde seriøst, hvis de møder op og bliver betalt. Jeg kan forvente, de møder til tiden. Hvis det er frivilligt, så er det sådan et, nå jamen, hey, jeg kommer frivilligt. Ja. Og det er det samme med Sangils far, som jo er, ja, som jo er, oh sorry. Det er det samme som Frederik Sangils far, som jo er stage master. Som også, det er heller ikke frivilligt arbejde. Det er betalt arbejde. Fordi så kan jeg også forvente noget. Det er det samme med Mikkel Muhl. Alting. Så det er sådan, det kan godt være, at der er noget smukt i foreningslivet at bygge noget på frivilligt arbejde. Men faktum er bare, at folk har det med at tage deres ting mere seriøst, når der ligesom kan blive forventet noget af dem. Og jeg kan tillade mig at forvente noget af folk, hvis jeg betaler dem. Jeg kan ikke tillade mig at forvente noget af folk, hvis det er frivilligt. Så skal jeg nærmere bare være taknemmelig for, at de møder op. Så det er tanken. Så det vil sige, selvom at der kommer i år til at være potentielt større overskud, så kommer der også endnu flere udgifter i år. Altså sådan, det bliver dyrt. Der kommer også pengepræmier i år. Jeg skal sige, der er prize money. Prize money. Ja. Satelliterne, ja. Ja, jeg er gået form nu, ikke? Ja. Vi er klar. Ja. Ja, og det er Forse skal lige have det sidste skud. Ja, så det er en pulje, der fylder meget. Ja. Pengepræmier, fordi du kan ikke bare give folk gavekort på 200. Altså, du ved, det bliver nødt til at være noget, hvor folk sådan vurderer, at det kan et eller andet. Det kan noget. Ja. Har du noget? Det ville være fedt for dig ellers. Sådan anti-aging. Ja. Det er for sent. Hold kæft, jeg skal vinde. Hvor meget ved du cirka, hvad tredjepladsen får, for eksempel? Det er den type. I Masters Men's Fysik. 150 kroner. Nej, det kommer an på... Jeg skal ikke sige noget. To be honest, det er en procentsats af billetsalget. Det er klart. Det er god mening. Fordi det er sådan, jeg kan ikke... Hvis der nu ikke bliver solgt nogle billetter, så er det sådan, så går jeg i minus, hvis jeg så skal betale folk. Så det bliver afgjort af, desto flere billetter, der bliver solgt, desto federe for atleterne. Både fordi der er folk, der kigger på dem, og fordi at de får en procentsats af billetsalget. Så det er tanken. Det giver mening. Er det samme sal... Som sidste år også? Samme sal, samme location, alting. Mange billetter er der muligt at sælge? Jeg har sat 950 billetter til salg i år. Så det er maxet ud. Der må være 1000 i salen, men det er med atleter og hjælpere. Okay. Og der er typisk 50 ind ad gangen-agtig mennesker involveret, så det er 1000 mennesker må der være i forhold til brandmæssige regler. Hvad koster sådan en billet? 350 kroner. Ja. Så spar op nu. Og sørge for at købe en DFNA-billet. Så kommer der også lidt i kassen, ikke? Der du sælger 950 tickets. Sidste år, der så jeg på det og var sådan, det her, det kan godt blive godt. Ja. Men der var lige så mange udgifter. Ja. Jeg har lige lavet regnskabet for det. Der var lige præcis så stort overskud, at jeg gik 4.000 i minus, da jeg tog til USA. Fordi det var DFNA, der betalt. Ja. Så jeg var sådan, okay, så stort. Men altså, stadig imponerende, fordi første gang de fleste laver sådan noget der, så er det jo en ret stor udgift. Og det forventer man, at der går faktisk nogle år, før det bliver en overskudsforretning. Mm. Så det er jo stadig ret flot. Ja. Men man kan sige, det havde været federe for mig i år, hvis jeg havde valgt at sige, jeg gider ikke betale dommerne, jeg gider ikke give prize money. Ja, så er du jo... Ja. Men det er jo fordi, tanken er jo, at venue skal flyttes et sted hen, hvor der kan være mere end 1000 mennesker. Over tid. Så det er en investering i, at det kan være på tidspunkt en venue, der kan holde 2.000 mennesker. Og så kan jeg lave stort overskud, men det kan jeg jo, altså. Så jeg har det fint med, at det stadigvæk ikke bliver et stort overskud i år. Ja. Ses boksen Herning, ikke? Ja, det går fedt. Ja. Men ja, så er det planerne. Vi glæder os. Skal du lige, har du, du kan lige svinge dato ud, bare lige til dem, der lusser. 3. juni. Du køber billetten inde på billetten.dk, søg på DFNA. Og kan man købe den nu? Du kan købe den nu. Så gå ind og køb den nu. Det kan være, der lige skal smides et link under videoen også. Ligesom meget, hvis man er interesseret bare i hvad er bodybuilding for noget, så tror jeg, det er der kommer til at være en større expo i år. Vi har også noget, vi skal have snakket om i forhold til expo. Det har jeg hørt. Så det bliver også noget for publikum. Der kommer også til at være noget mere underholdning. Og sidste år, der løb de tør i kantinen for mad, så jeg skal nok sørge for... Var det før eller efter, du spiste? Hvor er med, at jeg fik ingen mad den dag?
Jeg ved ikke, om du så, der er også nogle billeder af mig, hvor jeg stod og holdt en tale i mine kæber. De var så fuldstændig. Jeg har simpelthen ikke spist noget 14 dage op til det der. Godt med stress af. Du virker også mere kormig i år jo, end sidste år. Ja. Sidste år var kaos. Jamen jeg tydeligvis, det var fordi, det var det ukendte. Det var sådan, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle forvente. Nu ved jeg lige præcis, hvad jeg kan forvente. Ja. Så det var det der med, at det var ukendt, og det var sådan, hvis du ikke ved, hvordan ting bliver, så er det også rigtig svært at forudse, hvilke ting kan gå galt. Og jeg ville godt forudse alt, der kunne gå galt. Sådan. Nu ved du også, hvor højt stress det bliver. Ja, så nu kan jeg sådan bare leve med det. Så det sådan, ja. Dejligt. De frivillige, der kommer med, de kan også forvente, hvad de skal lave. Så der er heller ikke så meget manage. Og der kommer der mange nye. Er det? Nå. Jeg tror du sagde, det var de samme. Ja, altså sådan alle nøglepersonerne til stagemaster, dommerne, speaker. Der er nye hjælpere. Ja, okay, på den måde. Ja. Gotcha. Cool. Ja. Perfekt. Jamen ja, skete noget nyt for nylig? Et eller andet? Something interesting? Det har vi snakket om, jeg har jo skidt før det der. Det var det. Jeg tænker, det var fint for den her episode. Ja. Lille hygge, catch up. En lille update. Ja. Så jeg tror, at det eneste, vi vil sige herfra, det er at sørge for at få købt en billet til DFNA. Og husk at... Husk at like og subscribe. Husk at smide en anmeldelse ind på... Trustpilot. Ej, lad være med det. Ja, lad være med det. Ind på Apple og ind på Spotify. Og så lyttes vi, eller ses vi bare ved næste gang.